Hvad så, man kan tilbage til endnu en reward-video, og som I kan se her, så er vi inde på min account, og grund til at se min account, det er fordi, at jeg har nemlig fået aftalt med en anden spiller i den her uge, nogle tabonerede rewards, så hvis I gerne vil se dem allerede blive uploadet, skal vi sige lørdag, måske lørdag, ja lad os sige lørdag, så lad os lige prøve at ramme 200 likes på den her video, ikke? 200 likes og uploader en top 100 reward video på lørdag, og det der er fedt ved, at det her det bliver top 100 den her uge, og det der er fedt, hvis vi lige går ind og ser på mine Food Challenge rewards her, som vi kan se, jeg fik lige det 2, hvilket var lækkert nok, det var i hvert fald fint, og vi får 100k, vi får 100k pakke, vi får 1 Chief of the Week pakke, vi får 3 spillervalg. Det er sgu decent. Nu har vi selvfølgelig spillervalgene her. Og hvis vi også lige springer videre til Rivals, jeg ved ikke om jeg ramte rang 1, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Det gjorde jeg ikke, men rang 2, hvilket vil sige, at vi tager en ultimativ pakke, sådan en 125k pakke. Passer perfekt til mig. Det er sgu helt fint. Jeg tror faktisk, jeg var virkelig få point væk fra at få rang 1, hvis jeg skal være helt ærlig. Husk selvfølgelig at tilmelde jer Food Champs. Nu kan jeg selvfølgelig sige det, når jeg uploader den på en torsdag. Så gå ind i Rivals, tryk tilmelde, alt det der, så I husker det. Men jeg tror faktisk, jeg var virkelig, virkelig tæt på. Ja, jeg havde 18.300, jeg skulle bruge 18.600, jeg skulle bruge en uafgjort kamp, så havde jeg fået rang 1. Men too bad, jeg var for træt på det tidspunkt, så det magtede jeg sgu egentlig ikke. Hvis I er nye på kanalen, drenge og piger, så husk selvfølgelig også at smide sub. Det betyder selvfølgelig utrolig meget, at I stadig supporter, når vi når hen på et tidspunkt på FIFA, hvor det måske ikke er særlig sjovt, men hey, der kommer snart 10 efter season, så det bliver måske lidt mere hyped i hvert fald. Der kommer måske nogle lidt mere sjove kort, som vi kan gå ind og teste ud. Men hvis vi lige tjekker Team of the Week netop, så er der rigtig, rigtig mange gode kort at få. Og blandt andet mig, som har fået Elite 2 med 3 inden for en pakke, så er der da potentiale for, at man måske godt kunne få en rimelig god ind ud. Men i hvert fald med vores top 100, vi skal åbne her, som så kommer ud på lørdag på kanalen, regner selvfølgelig med. Jamen så kunne der være en god chance for nogle gode. Vi kan jo starte med Tomme på dem. Det er selvfølgelig Hazard. Han går for... Jeg tror faktisk lige, at jeg kan kigge for en halvanden mil, men han går lige for under 1 mil, hvilket faktisk er sygt at tænke på. Prøv at se hans kort, hvor godt det egentlig er. Men det må bare være markedet, der generelt er fucking lavt. Vi springer videre til Werner, så går han for 200k. Bruno Fernandes, som jeg mener faktisk er rygtet til City, virkelig lige pt. Han går for 100k, hvad er det umiddelbart lignende? Gomez har vi her, som går for 134. Vi har Brandt her, som går for 50k, altså det er jo stadig fint. Kimmich her, som går for... Går han virkelig for så meget? 100k? Damn, okay, det tror jeg faktisk ikke. Vi har selvfølgelig Lala her, som går også for 150k. Vi har Company, som scorer det helt syge mål, der går for 40k. Og så tror jeg lige, vi har været godt igennem det hele. Så er de skudt til Braveheart for endnu en gang at score. Ellers så tror jeg lige, vi har været igennem det hele som sådan, men century Chief of the Week. Og vi har nogle gode chancer for at få nogle gode playerblicks, men også for at kunne få en god Chief of the Week pakke. Men jeg kan sgu ikke huske, hvornår jeg sidst fik en god Chief of the Week pakke. Og det er selvfølgelig fair nok, når man får lige 3 eller 2. Så jeg har stor forventning til vores 100. Jeg ved ikke, hvor høje forventninger jeg har til min 3-inform-pakke, men nu vil I se, hvor heldig jeg er i dag. Skal vi bare springe ind til PlayerPix? Så tænker jeg, efter PlayerPix, så vil jeg lige snakke lidt om mit hold, jeg kommer til at bruge den her weekend, fordi jeg arbejder lidt på måske at spille med en ny formation igen, og se, hvordan det kommer til at gå. Eller ikke en ny formation, jeg har faktisk spillet med den før. Men ja, lad os se, hvad vi kan få. Vi har 3 spillervalg. Hvad vil jeg egentlig være tilfreds med? Som sådan, jeg ved det faktisk ikke, for at være ærlig. Jeg tror, Lala vil jeg faktisk virkelig, virkelig gerne have til at kunne have på højre bank, og så selv Monia for ligesom at prøve noget nyt-agtigt. Men ellers så ved jeg det faktisk ikke. Jeg tror, det bare lad os springe ud i det og se, hvad vi egentlig kan få på vejen. Første spillervalg, vi får en 4-4. Vi får Bruno Fernandes, 89 rated. Jeg tager det der kort til hver en tid. Og han er 4 stjerner skills. Det kunne da være et sjovt nok kort at prøve at skifte ind på et eller andet tidspunkt. Altså, bare for sjovt, mens det ser ud til at være et vanvittigt, sindssygt kort. 98 stamina også. Han er selvfølgelig ikke særlig god i hovedet. Han er også 1,79 høj, så det giver nok god nok mening. Men hans lange skud, 99 skudstykke, 97 flugter, 94. Det ser ikke ud til at være et dumt kort, hvor jeg så kommer til at bruge ham, det ved jeg ikke, men det må vi jo se med tiden. Jeg tager det i hvert fald lige meget hvad, det er en højt rated, jeg kan bruge ham til SBC, så det kan jeg synes egentlig, det er en rigtig, rigtig fin spiller, vi får der. Nummer 2, lad os se, hvad vi kan få. Kom nu, kom nu. Vi får 84 Townsend, ikke et kort, jeg kommer til at bruge som sådan, men det er 84 rated, vi kan bruge det til SBC, så... Vi tager det i hvert fald lige for den her omgang. Og så skal vi altså ind til sidste spillervalg nu. Kom nu, mand. Lad os få noget godt. Lad os få noget hype i chatten, ikke? XD. Vi laver video, vi laver ikke stream. Fuck. Anyways, lad os springe ind til spillervalget og se, hvad vi kan få tredje gang. Er det lykkedes gang? Er det ikke det, man siger? Det er det...
Altså for company, jeg tager det jo gerne. Tænksfish Raiders selvfølgelig gør det. Men jeg havde, altså nu når det var tredje gang med Lykkesjern, så havde jeg da regnet med, at lige en Lala eller en Hazard, you know. Okay, jeg er måske også lidt for høje forventninger nu. Men vi får en 89, 84 og 86 rated. Det kan jeg ikke rigtig klare om på nogen som helst punkter. Det er sgu god til SBC's plus nogle shortcore. Company kommer jeg jo nok ikke til at bruge, men Townsend kommer jeg nok heller ikke. Men altså Bruno Fernandes kunne jeg helt sikkert godt overveje. Altså det skal da nok blive meget sjovt kort at bruge. Springer vi ind til mit hold, så ser det sådan her lige pt. Kommer der nogle ændringer? Det gør der. Jeg ved bare ikke hvad. Altså jo, jeg ved godt hvad. Jeg ved godt hvilken position. Så det jeg godt vil have planer om, det er at jeg godt vil prøve den her weekend igen og spille 4-4-2. Fordi det var det jeg gjorde. Eller jeg spillede faktisk 2 versioner, men nu prøver jeg bare 4-4-2 standarden. Jeg har spillet med den her det mest år. Jeg tror jeg spillede med den fra oktober til januar eller februar, sådan non-stop. Altså det var den eneste formation jeg brugte. Jeg prøvede ikke andre, fordi det var det der fungerede for mig. Hvad jeg dog gerne vil prøve den her gang, det er at som I kan se på midtbanen, så har jeg både Vieira, jeg har Pogba. Og jeg vil egentlig utrolig gerne have Pogba skiftet ud med en eller anden lidt mindre spiller, hvis I forstår hvad jeg mener. Så jeg skal på en eller anden måde have fundet en spiller, som linker op derinde, som kan være et lidt mindre spiller, forstår jeg hvad jeg mener, altså for eksempel en Modric-type. Nu siger jeg bare et eksempel, men sådan en lille en, der måske kan tage bolden lidt mere frem, hvor Vieira Pogba, det er sådan to tunge typer, og der vil jeg gerne have en lille en, eller sådan mindre en i hvert fald, en Pogba inde på midten. Så har I nogle forslag derude, en god en, god center midt, som kan spille derinde. Jeg ved godt, at der er mange, der vil sige Kanté, men jeg ved bare ikke, altså han kan jo ikke skyde eller skille, så jeg ved ikke, at jeg sætter høje krav nu, men altså det kan godt være, at jeg prøver at kante, men jeg synes bare, at midtbanen så bliver lidt for ødelagt, fordi de ikke kan skyde eller noget som helst. Men det kan jo godt være, det kan godt være. Men lad mig høre noget kommentar, for har I nogle forslag til, hvem jeg skal skifte ud? Jeg vil i hvert fald skifte ud, hvem jeg skal have i stedet for Pogba. Ellers så prøver jeg at slatte ham fra starten af den her weekend. Om så kommer til at fortryde det på vejen, det ved jeg jo så ikke. Det må jeg så finde ud af med tid. Men ellers så ser holdet lige sådan ud. Jeg er faktisk tilfreds med mit forslag som sådan. Jeg har stadig Munir, der er mange, der undrer sig over, hvorfor jeg har Munir, men det er fordi, han er så god til at bære stolpen, når han er de der næsten 2 meter, 1,91. Og så er der mange, der sagde, at jeg skulle tage Lala, men han er bare lavere. Og når jeg møder folk, der har Ronaldo på bære, så stolpe, whatever, så Munir, han vinder virkelig, virkelig mange gange. Så I kan også se, at jeg har brugt ham 462 kampe, og jeg har virkelig ikke fortrudt det, altså han gør det sindssygt godt, så han kan klart anbefales. Han er måske ikke lige så god offensiv som Lala i det offensiv, men altså Han gør sit arbejde, det gør han. Sammen med Eusebio, som sådan, jeg overvejede lidt selv om sidste uge, men altså efter at kigge lidt på en stats og så videre, hvordan det går for mig, så tør jeg ikke rigtig sælge ham. Altså 77 kampe, 74 mål, 33 assist, det kan jeg ikke rigtig klage over på nogen som helst punkter. Vi har som sagt 3 pakker, hvad jeg mener det er. Der ligger om bare lige en sølvpakke. Lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Kan vi få noget godt? Kan vi få noget godt i? Kan vi få noget godt? Det var godt. Vi får en walkout i 100K-pakke. Hvad så? Hvad så, IE? Hvad så? Vi får guldspiller selvfølgelig. Brasilien. Venstre midt. Douglas Costa. 86 rated. Ej, jeg får ind i en walkout i 100K-pakke. Når jeg først får en walkout i 100K-pakke, så er det sådan altid tilfreds. Men jeg sad lige i et kort tidspunkt til en Neymar, men det var ikke dagen for mig. Det var det bare ikke. Jeg ved godt, der er mange derude, der også vil sige, at jeg skulle gemme de her pakker til Team of the Season og så videre til i morgen, er det jo så altså fredag. Men det magter jeg ikke rigtig som sådan. Altså, whatever. Vi får bare en god 100K-pakke her. Han går for, det ved jeg ikke, 20K, og Diego går vel også for lidt, Leno går også for lidt. Så det er jo egentlig fint. Vi gemmer resten i klubben, og jeg tænker, at vi pixeler resten. Ajax, mand. Ajax. For helvede. Jeg gider ikke engang kommentere på det. Det gider jeg sgu ikke. Jeg gider sgu ikke engang kommentere på det. Men i hvert fald, vi skal ind til 125K-pakken. Hver gang jeg får en walkout i den første, så får jeg lidt en anden. Så det er sådan mit forløb, det kører. Og det gør det også den her gang. Som I kan se, det er en eller anden, jeg tror det er en glitch. Jeg tror simpelthen, det er en glitch. EA, de har puttet en glitch i spillet på mig, som gør, at jeg ikke kan få en walkout 2 gange i streg. Får Benz, man 85 rated. Så det er faktisk ikke helt dumt. Men det er vel også det mindste, man kan forvente, nu når man får en 125K-pakke. Okay. Vi får faktisk, hvad får vi, 6-4-4 rated. Det, altså, det runder lidt op på det. Det er selvfølgelig heller ikke det bedste, men altså, hvor kæft der mange, jeg skal kigge selv nu. I hvert fald, vi springer ind til den sidste pakke i den her reward-video. Kan vi få noget godt, og ellers så prøver vi på lørdag, boys. Så prøver vi, at vi kan få noget godt i top 100, selvfølgelig. Men lad os se, hvad jeg kan få i min Team of the Week-pakke. Kan jeg få noget godt? Får en walkout, det er selvfølgelig det positive.
Kom nu, Jake. Kom nu. Jeg har høje forventninger. Jeg skulle aldrig have sagt det, vel? Jeg skulle aldrig have sagt det. Jeg skulle aldrig have sagt, at jeg havde høje forventninger. Fordi... Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Altså, det eneste, der jeg kan tage, som er godt her... det er, at vi fik nogle stabile player base. Alt andet... Nej. Nej. Det er trash. Hele lortet er trash. Så det er selvfølgelig knap så fedt. Jamen, det er fint nok. Her går der for 20k eller sådan noget lignende, så du rører dig bare direkte på, og de andre to, jeg kan ikke forestille mig, at de skulle gå for noget som sådan. Han går for 12k, ham altså, han kan da godt blive listet, og ham andre sidste, ham gider ikke engang kigge på. Han skal bare væk fra min klub, lige nu her. Men ellers var der altså alt for min side af, jeg vil sige tusind, fordi jeg sad med, eller hvad kommentarer, eller hvad fik I rewards derude, og så ved jeg ikke som sådan, hvad jeg ellers vil sige. Jeg streamer selvfølgelig i weekenden, jeg streamer højst sandsynligt i morgen, som er fredag. Jeg regner med, at den her video bliver uploadet torsdag, i hvert fald hvis den ikke gør, så streamer jeg jo nok i dag. Men altså, hvis I tager, fordi I kan smide, held og lykke i weekend league. Jeg regner med, at I alle sammen får 30-0, ellers så skuffer I mig alle sammen, så sådan er det jo. Tak fordi I gav os med. Husk at smide et kæmpe like i videoen. Subscribe selvfølgelig også, hvis I er nye, og ellers har jeg ikke så meget at sige, inden vi ses selvfølgelig i næste video. Hej hej.